Tillykke med din nye Madon Generation 8. Det første, jeg vil gøre, hvis jeg var dig, det er lige at finde din faktura frem, og så tjekker du stelnummeret. Det gør du. Kig her ned under kranken. Der kan du se over stregkoden, der står stelnummeret. Så det er identisk. Det kunne jo være, at der var sket en fejl. Det er jo ikke alle mennesker, det er fejlfri. Vi er i hvert fald ikke. Derefter, så gå ind på Trax hjemmeside og få dig registreret med cyklen og dens stelnummer, så har du en evighedsgaranti på rammen. Med cyklen, der medfølger der et kabel. De fleste af de her Madon, de er jo med DI2. Der laves nogen uden. Men den skal jo oplades en gang imellem. Og det kigger du hernede, du åbner den der, og kablet, det sætter du i den der retning, så det ligesom går ud af mod dig selv. Og så sætter du den til opladning. En opladning, den holder til cirka 1500 gearskift. Jeg ved ikke, om du skal tælle den hver gang, men ellers så bare oplade den kontinuerligt. Vi anbefaler dig, at du får lavet en service første gang efter cirka 3 måneder. Kom ind og få din cykel til service. Om det er ved os eller ved andre, vi tager penge for det. Det skal ikke være nogen hemmelighed. Vi gør det også ordentligt. Derefter så anbefaler vi, at man får lavet service på den kontinuerligt hver 8. måned. Du skal selvfølgelig selv sørge for at give din cykel noget kærlighed. Få den gjort ren. Få smurt kæden med en cykelkædeolie. Du skal ikke bruge noget som helst andet end en cykelkædeolie, som du køber ved en cykelhandler. Og når du gør den ren, jamen der findes forskellige produkter. Det skal også være noget, der er relateret til cykler. Og så skal det være koldt vand. Du må aldrig bruge varmt vand. Og du må aldrig bruge en spuler eller en højtryksrenser eller noget andet dumt. Det er simpelthen en blød svamp eller en blød børste. Det kan den godt lide. Så pas rigtig godt på din nye cykel. Vi håber, du får stor, stor glæde af den. Du har også mulighed. Det er jo ikke alle, det kommer med flaskeholder. Det kan tilkøbes, de her aerodynamiske flaskeholder og flasker. Og en sidste ting, jeg vil sige også. Kontrollere lige din hjul her. Du kan jo få den med slange, og du kan få den slangeløs. Så du skal have lavet om til tubeless. Dækkene, de er forberedt til det. Men så skal du jo selvfølgelig have en anden ventil i, og du skal have væske i, hvis du vil køre uden slanger. Når du skal have dit hjul af, så skal du have trueakselen skruet helt ud og taget helt ud, inden du kan tage hjulet af. Når du skal have hjulet af foran, der sidder den her, ikke? Men der kan du lige vippe den her, så træk den ud. Og så bruger du den her over. Du kan også bare bruge en almindelig umbraco, hvis du har den i din multitool. Men ellers så har du den altså med på turen. Så ingen undskyldning for at ringe efter ægtefællen, der skal hente dig. Jeg tror, det var sådan lige en gennemgang, som jeg håber, du kan bruge. Husk at give en thumbs up. Har du spørgsmål, så kontakt Daniel Bikes i Rødkro.